Goddag, Mads Artvig Jensen fra Jensen Grill. I dag skal vi lave pulled pork, men af vildsvine nakkefilet. Vi injicerer det med noget æblejuice. Så rubber vi det. Det er jo, hvad man har. Vi har lidt forskellige krydderier, vi blander det med. Og så har vi syltet nogle løg, og så har vi lidt hjemmebagte boller. Så det går vi i gang med. Hvis kødet er lidt tør, så kan man godt lige smøre det ind i olie, men lidt paprika, lidt hvidløgspulver har vi i dag, og så lidt løgpulver, så tror jeg, det er godt. Det er vigtigt, at der er rub over det hele her. Det giver sådan en sprød skorpe med en masse smag. Så skal vi have injekteret den her. Og vi giver den en ordentlig omgang, når vi starter, og så får den lidt undervejs. Vi skal gøre den her klar til at ryge. Det er en af mulighederne på Jensen Grill. Det gør man ved at putte aluminiumsfolie ned i bakkerne. Og så har vi sådan noget rygesmuld. Og der fylder man bare godt med rygesmuld. Man kan altid supplere, hvis man løber tør. Nu skal vi ryge i mange timer her. Så vi starter med at lave et ordentligt lag. Når jeg ryger, så stiller jeg de her rygebakker ud i siden. Så kan man have kødet her ovenpå. Så starter jeg brænderen op på medium varme, lukker låget, så snart det begynder at ryge, så er den klar, så skruer jeg ned på minimum eller slukker afhængig af hvilken temperatur. Ja, nu er vores grill ved at være klar. Man kan se, det begynder at ryge. Så nu skal vi justere temperaturen, og så lægger vi kødet på. Vi vil gerne have 110-120 grader, så er vi klar her. Det der er med rygesmuld, når der først er gang i det, så holder det sig selv i gang, så man skal ikke være bange for at slukke helt for gassen. Og så passer det bare sig selv. Og vil man gerne have lidt højere temperatur, kan man tænde for en gasbrænder på minimum. Giver vi den lidt ekstra af det her æblesaft. Det gør vi sådan en 3-4-5 gange. Så skal vi lave vores pulled pork burger. Det har ligget på grillen i 6,5 time, og det har fået masser af røg fra bøgesmuld. Vi begynder her at rive det fra hinanden. Det var et stykke kød på ca. 800 gram. Så det ser ud til at være blevet meget fint. Der var rimelig meget, det var sådan rimelig fedt marmoreret. Så er den lige så fint hævet fra hinanden. Jeg har lige varmet et par burgerboller her. Så er vi. Så er vi vores syltede agurker her. Så slutter vi lige af med lidt rødløg, marineret syltet rødløg her. Sådan. Så er vores vildsvine pulled pork burger klar. Med syltede agurker og syltede rødløg. Røget pulled pork. Så er der kun tilbage at sige velbekomme.